Oplæring af snevagten er jo ikke sådan, at du fra dag 1 af bliver kastet for løverne. Du vil følge et nøje udtænkt program, som over flere uger vil tage dig igennem alle processer, vi har brugt lang tid på at udtænke. Objection handling, lead discovery på kunden, afholdelse af kundemøder, afholdelse af forhandlingsmøder, afsende tilbud, gennemførelse af salget, så du til sidst sidder med en underskrift på en kontrakt og sætter den i drift. Alle de her begreber vil du kunne søvne efter en oplæring og kun sidde og trip for, at du kan komme ud og gennemføre det i praksis. Så det er det mindste, du skal være nervøs for, det er, at det her det har vi virkelig styr på og brugt lang tid på at udvikle. Og klar til at tage imod dig med åbne arme.